Jeg har taget en jordprøve med af sådan en sandjord, og man kan finde ud af, at det er sandjord ved at fugte det lidt op, modellere det lidt, og så prøve, at man kan rulle det. Nu det her, det er fuldstændig umuligt at rulle. Altså, hvis du ikke kan rulle jorden til sådan en pølse, så er det en sandjord, og så er den umiddelbart klar til at kan plante i. Dog vil jeg tilføre nogle næringsstoffer fra starten af, det kunne være en kompost. Omvendt, hvis det er sådan en fed jordtype som det her, man kan næsten fornemme det. Det er lidt ligesom det der ler, vi bruger til juledekorationer. Man kan tage det op, modellere det og rulle det. Sådan her. Jeg kunne lave meget, meget, meget tynd pølse. Så er det en lerjordstype. Og ofte på mange jordstykker, villahaver og sådan noget, så er den her jordtype komprimeret under byggeriet af selve huset. Og det kan man undersøge ved at lave sådan en nedsivningsprøve i jorden. Og det har jeg forberedt herovre. Man graver et hul på 50 gange 50 cm og 50 cm i dybden. Plant i bunden. Så hælder man 10 liter vand ned i hullet. Og når det vand er sivet ned, så hælder man yderligere 10 liter i en gang til. Hvis det næste 10 liter, hvis de ikke er sivet væk i løbet af 2 timer, så skal jorden løsnes. Altså man skal have gravet endnu dybere ned. Måske skal man have en maskine ud, en minigraver med grubetand, et eller andet. Det første vand, det er nu sivet væk, så jeg hælder de næste 10 liter i. Noterer mig lige, hvor meget klokken er, og så skulle det her gerne være sivet væk i løbet af 2 timer. Danmarks største udvalg. Topkarakter på Trustpilot. Plantetorvet.dk. Danmarks største online havecenter.